Nu er klokken præcis 5:15, og derfor så er næste programpunkt hermed gået i gang. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Vi kommer fra højskolerne, og ved min side står Elsebeth Gerner Nielsen, som er generalsekretær hos højskolerne, og mit navn er Rasmus Skov Boring. Jeg er redaktør i forlaget Højskolerne. Og sammen vil vi guide jer igennem det næste times program, hvor vi skal synge fællessang. Og det, I hører rigtigt, vi skal faktisk synge fællessang i virkeligheden. Og det har vi, ja, lad os klappe det. Det har vi glædet os helt utrolig meget til. Men der er altså stadigvæk nogle regler omkring det, som vi er blevet bedt om at sige. Og det er altså sådan, at hvis man sidder ved siden af nogen, man kender, så må man gerne synge med. Hvis man sidder ved siden af nogen, man ikke kender, så skal der være behørig afstand. Og det må I sådan, der må I lige vurdere, hvordan sidder I i forhold til det. Men når det så er sagt, så kan man jo synge med på mange måder. Man kan nynne med, man kan lade sig føre igennem af musikken, og på den måde alligevel godt være med i sangene. Men vi har lavet et godt program til jer, synes vi selv, hvor vi har inviteret nogle spændende mennesker, politikere og kulturprofiler, og vi har spurgt dem, om de vil motivere en sang fra Højskolesangbogen, som de holder rigtig meget af, i det her tema, som Folkemødet jo opererer under, håb og drømme. Sådan med et bagtæppe af det seneste år, vi har været igennem. Hvor er det, vi står hen nu? Hvad er det, vi kigger frem imod? Og hvordan kan vi ligesom få det fortolket ind i en fællessang, som vi jo kan dele sammen? Og det glæder vi os rigtig meget til at dele med jer, og til at hjælpe med det har vi taget Julie Maria med, som er sangerinde, hun kommer til at synge for. Så hvis ikke I kender sangen, så kan I bare lade jer læne tilbage og støtte af hendes stemme. Og så har vi også fået rigtige højskoleelever på scenen. Det er simpelthen rigtig dejligt. De kommer fra Bornholms Højskole, og de har også øvet sig på sangene, så de kan synge godt med. I kommer både til at synge nogle sange i dag, som I kender rigtig godt, men I kommer helt sikkert også til at lære noget nyt, og det er også pointen med det hele. Det vil vi rigtig gerne, at I også får nogle nye sange med herfra i dag. Men inden vi går i gang, så er det første spørgsmål, det skal gå til Elsebeth, fordi hun er jo, som jeg sagde, generalsekretær for højskolerne. Og hvordan kigger højskolerne egentlig ind i fremtiden sådan under temaet håb og drømme? Hvad er dine drømme og dit håb for de unges fremtid? Altså jeg håber, at vi kan være med til at skabe en fremtid, der er værd at håbe på. Ikke mindst for de unge. Og der tror jeg, at vi faktisk kan synge os til nogle billeder på fremtiden. Vi kan synge os til håb. Vi siger jo i højskolerne, det er faktisk dig, der har lært mig det, at mennesker, der synger sammen, hører sammen. Og det er der enormt brug for lige nu, at vi er lydhører, at vi lytter til hinanden. Så derfor så synes jeg også, at det er så fantastisk, at vi har det her arrangement i dag i højskolerne, hvor vi netop synger sammen og forhåbentlig synger håbet frem. Og vi skal jo synge fra den nye højskolesangbog. Hvis det skulle være gået nogens næse forbi, at der er kommet en ny udgave af den i efteråret, så er det jo altså den 19. udgave af højskolesangbogen, vi synger fra. Der er kommet 151 nye sange med. Vi har sagt farvel til 122 sange. Sådan er det også. Men der er i alt 601 gode sange, vi kan vælge imellem. Og nogle af dem kommer vi til at synge lige om lidt. Vores første gæst, hun er faktisk meldt afbud, og jeg siger det, fordi hun står i programmet, så derfor så synes jeg, det var på sin plads lige at nævne, at kulturministeren slet ikke kommer på folkemødet. Hun skal til fodboldkamp i parken. Men vi vil hellere synge, så derfor har vi andre gode gæster, og det er jo med al respekt, det kan I selv minde om, hvad I synes. Men ikke desto mindre, så har vi en hel perlerække af dejlige mennesker, der kommer, og den første vil jeg rigtig gerne byde velkommen til nu, og hun hedder Lea Korsgaard, og hun sidder klar hernede. Og hun er jo som bekendt chefredaktør for Zetland, og hun er også medstifter af Zetland, og når jeg hører hende tale, så tænker jeg altid, at hun er sådan et rigtigt højskolemenneske, der er rar at høre på. Og derfor så er vi rigtig glade for, at du vil være med i dag. Om lidt så skal du motivere en sang, men jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at starte med at spørge dig, om du egentlig synes, at der er meget politik i vores fællessangskultur. Om der er meget politik i vores fællessangskultur? Ja, i den forstand, at politik, i hvert fald demokratisk politik, går dybest set ud på at mødes på kryds og tværs og i små og store sammenhænge, og så tale om, hvad vi tilsammen håber på og frygter for og drømmer om, så vi sammen kan blive enige om, hvordan det er, vi skal skabe en måske endda bedre fremtid. Og det er jo også det, vi gør, når vi synger.
sammen bliver enige om, hvad er det, vi håber på, hvad er det, vi drømmer om, og hvad er det også, vi frygter. Så ja, det kan man sådan set godt sige, på i hvert fald på det niveau, er der rigtig meget politik i rigtig mange sange. Og måske er det i virkeligheden en meget god overgang det til det. Fordi hvorfor har du så valgt, at vi skal synge den her sang om lidt? Jeg skal lige vide, Rasmus, hvor lang tid må jeg snakke? Jamen, der er sat 7 minutter af til hver sang, inklusive motivation. Jeg har jo taget noget af tiden allerede, så der er ikke så meget tid tilbage. Så jeg har 2,5 minutter, kan jeg næsten... Du har 2,5 minutter. Okay. Du kan starte med at fortælle, hvad vi skal synge. Eller skal de først vide det bagefter? Det bestemmer jeg. Nej, det skal I først vide bagefter. Okay. Fordi vi skal lige tilbage til 30'erne. Vi skal tilbage til 1932, hvor der lige var bygget et nyt, moderne byggeri. Det hedder Ryparken. Det ligger ude på den anden side af Østerbro, og det var bygget som en fremtidsby. Her skulle det nye socialistiske utopia blive til virkelighed. Og der flyttede en lille gruppe dedikerede brændende mennesker ind i det her byggeri, og de troede på, at kun gennem den fri krop kunne vi løse den frie tanke. Der var en dyb forbindelse, mente de, mellem den frie krop, den frie tanke og det frie samfund. Og derfor så kæmpede de for alles ret til en god orgasme om dagen. Jeg kan mærke, at den er hård at starte på, den her. Men det gjorde de altså. De boede i Ryparken, mødtes hver fredag aften, snakkede om, hvordan kan vi revolutionere hele samfundet gennem en god orgasme om dagen. Og de tog i øvrigt også rundt og undervist så mange de overhovedet kunne komme til i at bruge pissar og den slags. De var helt, helt, helt overbeviste om, at kun sådan en krop, der ikke var stiv, var en demokratisk krop, dybest set. Og jeg er så 100% enig i det, i øvrigt. Hvad man lige skal vide, fordi nu tænker jeg, at det lyder perfærdigt og mærkeligt, og i øvrigt også kuriøst, og det var det også, men i gruppen her, i den her flok af mennesker, der var sådan nogen som Frode Jacobsen, som i hvert fald de ældre er, vil vide, hvem er, som lærte, hvad en orgasme var her. Der var også sådan en som Mogens Fogh, han synes, det var på det her tidspunkt. Det var lidt skørt, det der foregik, men Mogens Fogh, han var også rundet af samme bevægelse. Alle mulige, jeg kunne blive ved, hvis jeg havde en time, ville jeg liste en hel masse mennesker, som siden, altså 10 år efter, gik ind i frihedskampen og kæmpede for et frit Danmark. Min pointe er, det ville de ikke gøre, hvis ikke de havde siddet og snakket om frie orgasmer uden i Ryparken. Og derfor skal vi synge en sang, som I aldrig nogensinde har tænkt på er politisk før. Men som er det, og som blev skrevet af melodien blev skrevet af Otto Mortensen i 1932. Han boede i Ryparken. Han var med i det her miljø. Sangen hedder Du danske sommer, jeg elsker dig. Og læg mærke til, hvor en dybt, dybt erotisk sang, det her det i virkeligheden er. Mere, mere, mere. Ned, ned, ned. Ak, ak, ak. Vild, vild, vild. Ja, ja, ja. Så, nu skal vi synge Det danske sommer, jeg elsker dig. Der er langt i øjnene. Og den står på nummer 339. Nummer 339, du danske sommer, jeg elsker dig. Yeah.
Så vil jeg gerne bede den næste gæst, Henrik Lehmann Andersen fra Nordea-fonden, direktør for Nordea-fonden, komme på scenen. Og allerførst, Henrik, så vil vi jo gerne for højskolerne sige tusind tak for jeres støtte til Syng, Spis og Snak, som jo indebærer, at vi har kunnet lave i hundredvis af arrangementer rundt om i landet, hvor mennesker er mødtes, sunget, spist og talt sammen. Det er faktisk ikke det, vi har støttet allermest. Ja, til højskolerne. Det er den her. Altså, jeg kan godt fortælle jer, der findes ikke nogen borgerforening, eller strikkeklub, eller hønseskiderklub i Svaneke, og hvad de nu ellers hedder rundt omkring, der ikke har fået penge fra Nordea-fonden til at købe den her sangbog. Wow. Altså, det er nok... Jeg tror, vi har passeret 10.000 styk nu, som vi har betalt. Det synes jeg alligevel er fantastisk. Men Henrik, hvordan tror du, eller synes du, det står til med fællesskabet her oven på corona, ikke mindst fællesskabet blandt de unge? Jeg ved, at det er sådan, at vi savner det. Og vi savner de der store fællesskaber. Vi har jo haft de nære, de fleste af os, dem, der har haft nogle nære fællesskaber at bygge på. Vi har haft dem. Og de store fællesskaber, de er på vej tilbage, og det kan vi også mærke. Der, hvor jeg arbejder, jeg lever jo af at give penge ud til at skabe fællesskaber. Det er jo en fantastisk arbejde at have. Men det er jo sådan set det. Det handler om 500 millioner om året til gode liv i Danmark. De er på vej igen. De begynder at folde sig ud. Vi har lavet en løbepulje, som små foreninger kan søge til at skabe nye motionsbegivenheder rundt omkring i landet. Det er helt crazy, hvad der kommer ind af sjove idéer. Også nye ting for at få skabt fællesskaber igen og få dynamikken tilbage. Og så skal du begrunde den sang, du har valgt fra højskolesangbogen. Det er rigtigt. Den er ikke så politisk. Altså, det synes jeg faktisk ikke, den er. Den hedder Sommerens Ø, og teksten er skrevet af Piet Hein. Måns Jermin har skrevet melodien. Mm. Men det er min kone, der har fundet på, at det skulle være den. Og derfor er den faktisk meget politisk alligevel. Fordi dengang, da jeg fandt min kone på en højskole... Yes. Yes. Ja, nemlig. Der lærte jeg mig Clausen og Petersen sange udenad dengang. Fordi hun var virkelig en karneret socialdemokrat. Og Clausen og Petersen med Cirkus Casablanca der i slutningen af 70'erne, det var det, hun gik op i. Så hver aften, når nu vi lagde os for at sove på højskolen, så sang jeg en lille godnatsang for hende. Og den er ikke i højskolesangbogen, men jeg synes, I skal høre den alligevel, inden vi tager Sommerens Ø. Og det er kun et vers, Rasmus, jeg skal nok lade være med at kolportere din tidsplan. Så den kommer her. Solen den er gået ned, violen blinker som en stjerne, dagen den var lang og hed, lyden fra fabrikken i det fjerne. På bænken sidder der en mand, han sidder og kigger på sit land, borer hånden dybt i muld, en have fuld af guld. Og så var Trine solgt. Fantastisk. Nemlig. Og så er det Sommerens Ø. Den har jeg jo valgt, fordi jeg er fra Ærø. Og jeg har altid kunne kigge ud over vandet. Jeg har faktisk også boet her og kunne kigge ud over Østersøen herfra. Og nu har jeg delen dul med ligesom alle mulige andre købt et sommerhus også. Og det ligger på Fyns Hoved, hvor jeg kan kigge ud over Storebælt og se Samsø og Røstnæs og hele Mulevitten. Altså helt ærligt, vi bor i det mest fantastiske land i verden. Så derfor er det Sommerens Ø. Og den har nummer 347. Ude i verden, når jorden og
Så er vi klar til at få en ny gæst på scenen, og hun hedder Stina Vrang Elias. Kom op på scenen, Stina. Hun er administrerende direktør for Tænketanken DEA. Ja. Og vi er også rigtig glade for, at, at du vil være med og lige om lidt præsentere en af dine yndlingssange. Men først kunne jeg godt tænke mig lige at stille et andet spørgsmål. Det er måske sådan lidt et stort spørgsmål, men du er sådan en, der laver altså sådan samfundsanalyse og har fokus på uddannelse og så videre. Altså, hvad går det godt, og hvad er status i dit arbejde lige nu? Hvad er det vigtigste fokuspunkt for dig fremadrettet? Jeg kan ikke vælge et vigtigste fokuspunkt. Jeg synes, at der er to ting, som jeg arbejder rigtig meget med lige nu. Og det ene er, hvad vi gør ved, at så mange ikke har nogen uddannelse. Altså, at næsten 22,5% af en ungdomsårgang får ikke mere uddannelse end grundskole. Og de kommer til at være utrolig sårbare i det samfund, som vi kigger ind i, fordi i Danmark, der kan vi ikke, og der skal vi ikke konkurrere på billig arbejdskraft. Vi skal konkurrere på at være mindst lige så dygtige som de andre. Og der har man brug for at have mere uddannelse end grundskole. Så det, synes jeg, er en kæmpe udfordring, at give dem mere håb i den fremtid, som de kigger ind i. Det er den ene ting, som jeg arbejder rigtig meget med. Og den anden ting, jeg arbejder rigtig meget med, og har gjort de sidste 5-6 år, det er 0-6-årsområdet, altså de helt små børn. Hvordan kan vi gøre det, sådan at vi får verdens bedste barndom for de helt små børn? Så det er to ting, som jeg tænker, at det kan der være meget fremtid og håb i, hvis vi kan lykkes bedre med det. Det lyder meget flot. Så lad os håbe det, og de også kommer til at synge nogle sange, de små børn der. Ja, vi synger i hvert fald morgensang inde på mit eget arbejde. Så det er jo en start, at de så, og mine medarbejdere også tager det med hjem og synger morgensang hjemme hos dem selv måske. Og du sagde til mig lige før, at nu har du valgt en anden sang, men en af dine yndlingssange faktisk var Sommerens Ø, som vi lige har sunget. Ja, er det ikke rigtigt? Det er. Jeg er ikke en, der ellers græder særlig meget, men lige præcis det at synge kan jeg faktisk godt gøre, at jeg kommer til at græde. Og den kan jeg godt græde lidt til. Men du har så valgt en anden sang, som du vil motivere. Ja. Og den er også god. Ja, og den vil jeg så sige, jeg er jo ikke EU højskolefolk, mange af jer, der er her. Jeg er sådan, at jeg har giftet mig ind i en højskolefamilie, samme familie som Bertel har giftet sig ind i, og derfor kom jeg jo med, da vi fik små børn, så fik min mand også med på korte kurser og var en del år på Sønderborg Idrætshøjskole. Og sådan en morgen, hvor man sidder til morgensamling, og solen skinner ind, og man befinder sig i en stemning, som jeg synes, højskolerne kan på en helt anden måde, end jeg har mødt noget andet sted. En stemning af at være til stede i nuet og have en utrolig lyst og nysgerrighed på de mennesker, som er omkring en i, hvad jeg vil kalde, et magtfrit rum. Hvor det kun handler om at være til stede og blive klogere sammen. Det havde jeg ikke oplevet andre steder rigtigt. Og vi sang den her sang, som hedder Godmorgen Lille Land, og for mig er den politisk på den måde, at det sidste vers er, at vi jo, når vi åbner os over for verden, og vi bygger bro fra sind til sind, så synes jeg, det er svært ikke at blive meget rørt. Og derfor er det den sang, jeg har valgt. Tak for det, og den har nummer 24. Godmorgen, lille land. Oh,
så skal vi have en garvet politiker og et sangelskende menneske på scenen, nemlig Bertel Haarder. Og Bertel, nu talte vi før om det magtfrie rum. Altså, tror du, at man kan skabe et magtfrit rum ved at synge sammen? Altså, jeg tænker ind på borgen. Der, altså, både blå og rød blok synger fra den blå. Vi synger mere og mere på borgen. Ja. For eksempel hver torsdag formiddag, så samles vi i samtaleværelse, som du ved, hvor jeg er, og synger. Og vi har fået god hjælp med, for første gang i 150 år, har vi fået klaver i Venstres gruppeværelse. Hvem skulle nu tro det? Ja, ja. Men altså, jeg har samtidig også haft fornemmelsen af en vis tonedøvhed. Ja, det. Og det kan du jo snakke med om. Var der ellers noget, du... Nej, men du er jo vokset op med højskolesangbogen og vokset op med højskolen. Hvordan ser du højskolens rolle? Og jeg kan numrene i den 14. udgave. Ja. Nummer 1, det var... det er stadigvæk nummer 1. Og 514, skulle gammel Wenskov. 701, Danmark nu blunder den lyse nat. Det er godt, vi ved, du kan. 701. Men Bertel, nu skal du desværre ud af Folketinget, og i højskolen, der kommer vi til at savne dig helt vanvittigt, fordi du har været et af de mennesker, en af de politikere, vi kunne gå til, når vi havde et problem. Og det har vi jo samtidig. Så vi kommer til at savne dig. Og derfor så håber jeg virkelig, at du skal lave noget meget, meget, meget fornuftigt, når du går ud af Folketinget. Og hvad er det? Nu starter du med at kalde mig politiker. Ved du, hvad jeg kalder mig selv? Jeg kalder mig selv højskolemand. Fordi det er det, der definerer mig. Ja. Og det bliver jeg altså ved med at være, også selvom jeg ikke sidder i Folketinget. Og man kan ovenikøbet godt være højskolemand og samtidig være formand for Det Kongelige Teater. Har du lagt mærke til, at vi havde en forestilling, der hed Højskolesangbogen? Jeg så den. Ja, ja. Det er nye tider. Og den 1. oktober, der præsenterer vi den nye højskolesangbog på Det Kongelige Teater. Ja. Og det skal jeg have rigtig tak for. Men og tak til Nordea-fonden. Ja, du får en lille hilsen fra nogen, der i den grad trænger til hjælp til at købe højskolesangbøger. Det er godt. Men højskolemanden, Bertel Haarder, hvilken sang har du valgt? Må jeg ikke først sige, at Lea Korsgaard jo har seksualiseret en vidunderlig sang... Det er en del af identitetspolitikken. Som Tøger Larsen har siddet op ved Nissum Bredning og skrevet. Og det var en helt vidunderlig tolkning af den sang. Og tænk, at jeg er sådan en træmand, at jeg aldrig har tænkt på det før. Til gengæld er der en anden, som jeg har frydet mig over. Og den er kommet ind igen. Så tak for det. Det er nummer 173. Sangen har lysning. For hvis man ændrer A'et til et E, så har man det mest vidunderlige erotiske drama i den sang. Det skal I bare prøve. Sangen har lysning. Men den, som jeg har valgt, det er et hav, der vugger sig til ro nu. Fordi jeg er et dybt romantisk menneske. Og så vidste jeg jo, at vi skulle sidde her ved havet. Og hvis der er noget, der binder os sammen her i Norden, så er det havet. Ja. Tænk på vikingetiden. Det var skovene, der skilte. Det var havet, der forbandt. Tænk på Danmarks land på Danmarks kortet. Hvor ligger købstederne? Det hele har været forbundet af havet. Og det er havet, vi nu også... dækker Nordatlanten og Arktis og store debatter om, hvad skal vi dog gøre med det ansvar, vi har fået der for en meget vigtig del af jordkloden. Så havet betyder alt her i Norden, og det forbinder os. Derfor synes jeg, at vi skal tage Matti Borgs, han er jo svensker, sang, men til
Det er ham, der lavede melodien, den vidunderlige melodi. Og det er Juliane Preisler, som er en stor digter, som har skrevet den underfundige tekst, som, hvor man har disse her, hvor det skifter. Altså sidste linje i første vers, mens vi holder hænder. I anden vers, mens vi lytter bølger. I tredje vers, mens vi fanger stjerner. Og så det der med, at havet jo er et væsen. Der står, havet vugger sig til ro. Havet er et væsen, som bærer os, som forbinder os. Det er noget organisk. Så den skal vi synge. Værsgo. Tusind tak. Den har nummer 593. 593. Ja. Tak, Julie Maria, fordi du er med. Jamen, det er så dejligt. Og stemmer for. Det er dejligt at møde en dygtig sangerinde, som også er sangskriver og komponist, fordi du er også en af de nye bidragsydere til Højskolesangbogen. Det er jeg. Og jeg ved godt, at du ikke, det jeg siger nu, det går du ikke selv så meget op i, men det er jo faktisk sådan, at i den gamle højskolesangbog, der var der meget, meget få kvinder repræsenteret. Og derfor så er det et fokus, som udvalget, der har kurateret bogen, har haft. Mon ikke der også findes kvinder derude, der kan finde ud af at komponere smukke sange. Og det er der altså nu et levende eksempel på, at det er der. Og derfor så vil jeg egentlig gerne starte med at spørge dig om, hvad betyder det for dig at være blevet en del af den største sangsamling i Danmark? Altså, jeg vil lige starte med at sige, at jeg mener jo, at der altid har været kvinder, der var kompetente til at skrive sange. Og så det, at vi er kommet med, det er jo bare ret vidunderligt og på sin plads. Og det at være med, altså, jeg synes, det lever lige her, at vi står sammen og synger de her sange, og nogle er nye, og nogle er gamle. Men det, som jeg allermest tænker på i forhold til at have fået en sang med, det er, at når jeg og min medkomponist og min digteren, der har lavet den her tekst, er blevet til stjerner og støv, så sidder der nogle højskoleelever et sted et i hjørnet i landet, og sidder nogle andre et andet sted, og der kan debattere om den her sang. Og det rækker jo ud over, hvem vi er hver især og ind i evigheden. Så det synes jeg er, det er ret vidunderligt. Skal vi ikke lige give en hånd? Jeg vil sige, at jeg er overvældet lige nu, og det er jeg, fordi jeg egentlig har været ude og synge det, der skulle være fællessang i halvandet års tid her og der, og det er første gang, at det faktisk er, så jeg er enormt bevæget, og det må man gerne være, og jeg synes, det er rørende, så meget sjælsnærvær, der er her i dag, det er fantastisk,
Så ja. Du er komponist til den sang, der hedder Frihedens Lysdøgn. Det er hvad betyder den lige præcis i dag under det her tema Håb og Drømme anno 2021? Jamen altså, den er jo skrevet i virkeligheden til 75-året for Danmarks befrielse. Noget, der peger tilbage, og noget, vi skulle fejre. Og så på det her halvandet år har jeg som komponist været virkelig tæt forbundet med den, kan man sige, og set, at den pludselig er så nu relevant, som nogen sang kan være. Fordi ung som gammel har vi jo alle sammen oplevet at blive indskrænket i vores frihed, og det er vi der sammen om. Altså jeg oplever, at vi er mange forskellige, vi føler os forskelligt bundet af det ikke at være frie, men vi står sammen om at føle os ufrie, og sangen, den samler, og den åbner hjertet, og derfor er det ret vidunderligt, at vi kan tage den her sang og synge om frihed, og lade det pege fremad og ind i håb og drømme. Og det bliver så også første gang, jeg skal synge min sang sammen med nogen, så det er også enormt rørende. Så jeg scroll med. Frihedens lysdøgn nu her og ind i fremtiden, ikke? Og den har nummer 226. Så vil jeg sige, at jeg startede med et arestykke, og det er egentlig fordi, det er sådan lidt et ar, det er faktisk det, der åbner hjertet i sin lydfrekvens. Så der er vi åbner og vi lukker med et arestykke, og I kan bare synge med, om I kender melodien eller ej. Sådan er det. Ja. Vi synger med. Then
Jesus lys dig i mig. Tak skal I have. Sangen lever. Ja, og så er det jo vanskeligt at have et højskolearrangement, uden at Grundtvig på den ene eller anden måde er med. Og derfor så er jeg meget glad for at kunne byde velkommen til Grundtvig her på scenen. Det er den skønneste sang, den er så god. Tusind tak. Ja. Yeah. Yeah. Velkommen. Hvordan har du haft det her under corona? Jamen, for det første har man jo så valgt at isolere sig i grebningen. Man forventede jo unge Bertel, at de ville sidde i grebningen sammen med os. Men nogen må jo, og damerfolket træde til dernede bagerst. Men de vil vende dem til det ganske snart. Og således har det også været i coronatiden. Vi har måttet fejre op efter efterladenskab og hister her. Og hvilke former for efterladenskab vil de nok spørge? Var det håbet, der dryssede? Næ, tænker den gamle. Det var en tillid til, at vi skulle mødes igen. Så den gamle skulle holde op med at pive. Det var også på tide. Og det er vi, fordi vi tænker, vi kommer om på den anden side. Og vi sidder jo ganske samlet nu. Så dermed blev vi igen, og er der et folk. Den gamle var aldrig i tvivl. Man lå så ganske godt i jorden og følte sig så meget i pagt. Også med det, at vi kunne være fælles, selvom vi var hver for sig. Men der er godt i grebningen, så kan glæde dem, unge her Bertel. Ja. Men Grundtvig, du hjalp os jo til at blive dannet som folk. Altså, du var med til at forbinde os fattig som rig. Så på den måde så endte vi med at være et vi. Og nu er vi så i en anden situation, synes jeg i hvert fald, at vi måske skal forbindes med naturen også. Således. Så er vi på vej til at blive et naturfolk? Det er jo et ganske naturligt spørgsmål, især når man er i højskolernes klædning, unge fru Gerner. Om vi er naturlige som mennesker, ja, det vil jeg nok sige, der er temmelig naturligt, i hvert fald også i grebningen. Og om vi vil ende der, hvor vi igen fornemmer, at det at være et fællesskab er naturligt, altså en del af det også at være menneske først. Ja, den gamle har jo skrevet temmelig mange sange om det at være i naturens sprog, altså føle sig i natur med sig selv. Og der siger de unge fru Gerner, at vi er et vi. Ja, der vil jeg nok sige, og det gjorde jeg også i vores samtid, at vi ikke bare er et vi. Nej, vi er sgu et os. Og det mener vi nok er ganske meget større, det at ture dette, når altså ikke vi lige er Eriksen. Og dette er vi også, i hvert fald i dag. Så jeg tænker også, at fruen ønsker at høre, hvilke sange vi skal synge på dette oprindelige højskolesprog. Jeg tænker nok, de ved, at sangen er det ældste sprog, mennesket har, og også måske endda dyrenes ældste sprog. Og når vi genoptager dette og bruger dette til at skabe fællesskab, så er det, fordi det er den livstone, der er knyttet til os så ganske naturligt fra det øjeblik, vi kommer ud, skrigende over livets tilværelse, livets øjeblik, og til vi går i døden og møder den sidste salme. Sproget har vi altid haft, og vi kan høre, det begynder allerede dernede nu, hvor fodboldkampen begynder. Hvorledes taler vi? Hvor taler vi hinanden eller sætter hinanden i stævne? Det gør vi bedst med klaphat og med toner. Og dermed tænker den gamle også, at vi skal dele en sang i dag. Og man har taget en ganske lille sangbog med. Det kan knive at se lidt for den gamle. Denne sang, vi skal mødes om, er som et stykke natur netop i mennesket. Det er en sang, der tager tilværelsen tilbage.
Og man kan sige, at jeg vælger ikke blot april, men jeg vælger en jubilæumssang for højskolerne. Man skal jo lave lidt intern reklame, og dem, der ikke har været på højskole endnu, kan vi hilse og sige, at der er plads på de korte kurser. De er åbnet denne sommer. Tak til kulturministeren, til trods for, at hun hellere vil se bold. Ja, og den er skrevet af Lisbeth Smedegaard Andersen, og der er en ganske yndig melodi også af den unge herre Bent Fabricius Bjerg, som har skrevet denne sang, og den er mærkværdig, og det vil de opdage undervejs, om ikke de kender den. Den er også ganske højskolenær, og især meget grundtvisk, fordi den ejer tvivlens nådegave. Sangen hedder Jo, vist vil de komme. Og vist, det er et ganske underligt ord, og unge fru Smedegaard Andersen har en drøm om, at vi skal genhuske dette ord. Jeg tænker, de bruger det ofte selv. Ja, ja, så ganske vist, og hvad vi nu siger. Men hvad er det, det betyder? Jo, det er faktisk et udtryk for usikkerhed, for tvivl. Det betyder, at noget ikke er forudbestemt, eller vi ikke ved det så ganske, men at et eller andet kan måske blive. Det vil sige, det er et håbets udtryk. Det er, kan man sige, ja, jeg tror sgu min Marie, I ved nok, det skønne menneske, man har haft en del koner, og slået de fleste af dem ihjel med at snakke for meget, men min Marie, som vi elskede så ganske, ja, vi kunne hinanden som præst og menighed, hun ville sige, at dette vist, det er som et striklagen, man skal lægge sammen. Det er ganske umuligt. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender formlen til at folde et striklagen. Den unge, eller den gamle, eller Marie, har endnu ikke lært denne kunst at folde striklagenet, og slet ikke at få lagt det.